alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Uncharted The Lost Legacy. Vi er på jagt efter en stødtand, så vidt jeg har forstået i hvert fald, og vi arbejder godt sammen med Nadine. Måske, måske ikke, fordi vi har måske allerede forrådt hende en gang. Det går i hvert fald ret meget amok. Der er i hvert fald en dude, der meget gerne vil have fat i den her stødtand også. Jeg har en mærkelig leg, som jeg håber, I stadig vil være med til at lege med. Og det er, i den her gang, der vil jeg gerne spørge jer om, hvad vil I helst miste et tilfældigt ord i dit ordforråd hver dag? Eller ikke kunne tale mellem 16 og 17 hver dag? Skriv ned i kommentarfeltet, så kan I se, hvad jeg har svaret til det her fjollede spørgsmål. Og ja, lad os se at komme videre. I må selvfølgelig altid gerne lige efterlade et like og alt det der snask. Og fortæl mig, om I godt kan lide den her serie. Nå, vi er i Indien, og det er godt nok hjernedødt flot, det her spil. Nå, lad os komme videre her. Vi skal lige finde ud af, hvor Nadine er. Jeg aner ikke, hvor hun er. Wow. Hold da op. De fatter, hvordan man laver grafik og art direction. Og hvad hedder det, Naughty Dog? Wow! Jeg troede lige, jeg skulle kaste mig ud over. Working on it. Fine, by the way. Vi skal finde en anden ting, sikkert. Åh, det er sådan en mudderskredet ting. Jeg skulle lige sige det. Er vi beskidt nu? Ja, vi har faktisk beskidt bukser eller sådan noget. Fedt. Vi har simpelthen reb med, ligesom i Uncharted 4. Fantastisk. Yes, godt nok. Det er de samme controls, jeg skulle lige sige. Jeg tror, jeg har styr på det. Sådan. Okay, det gik. Jeg troede lige, det var for kort, det jeg havde gjort. Det er heldigvis meget tilgiveligt platforming-stilen i Uncharted-spillene. Man skal gøre det meget forkert, hvis man skal ryge ned. Okay, de stoler bare slet ikke på hinanden, kan jeg se. Vi har en bil allerede. Okay, ud at køre med de skøre. Skal vi se, hvor vi skal hen nu? Jeg tror, der er alle mulige camps og alle mulige snask, vi sikkert kan gå amok på. Så kan finde alle mulige skatte. Man var på Madagaskar i 4'eren. Og der var der sygt mange steder, man kunne finde. I've never even heard of the Hoi Salar before this job. Yeah, well, that's the fault of their last king, really. Young, reckless. Flaunted his empire as well. Skal vi høre, hvad det er, de snakker om her. And then led the Persians right to their doorstep. And Nars. Okay, så der er en eller anden dude, der har gjort noget skidt før. Hey, look. Der var en konge, der var ret dum. Hey, flamingoer. Hey, a double rainbow! Double rainbow! Ej, det var kun en enkelt rainbow. Det kunne være fedt, hvis det var double rainbow. Refreshing. Ej, hvor fedt. Could have warned me. Oh, where's the fun in that? So, ej, hvor er det flot, det her spil. Det er helt bibs, jo. Way from the city. Quieter. You come back here often? Jeg synes også, jeg kunne høre, min PS Pro, PS4 really. Pro begyndte lige at give den lidt mere gas lige før. Sådan ren, hvad hedder det? Kølermæssigt, fans begyndte bare sådan lige før. The old capitals. What have we got? Halabadu and Balur. I thought these were Ganesh and Shiva. Someone's been paying attention. Ganesh was the guardian of Halabadu, the newer of the Hoi Salar capitals. Shiva was the guardian of the former capital, Balur. The stonework is beautiful, but this isn't much of a defensive wall. Sculptor's quarters, by the look of it. We're still on the outskirts. Didn't take you for an archaeologist. That would be my dad, actually. I'm just a thief, remember? Hey. Is the rental equipped with a winch? Looks that way. Oh, great. That'll make short work of these gates. What, you're just going to pull them down? That's the plan, unless you brought dynamite. This is your gig. Take that as a no. Okay, vi skal simpelthen have døren ned med vores kabeltræk her fra bilen. Right.
That should do the trick. Fraser, move! It's an ambush! Effect. Thanks for the heads up! Vi har ikke nogen guns. Og vi har guns. Okay. Nej, det var ikke det, jeg reloadede. Okay, det er et trekant for at reloade. Okay, flot, Jørgen. Okay, det gik ikke sådan super godt, det der. Og vi har allerede guns. Nice. Det var en rigtig, rigtig skidt start. You were about to pull down an ancient gate. Yeah, I was. respekt for gamle ting. Nej. meget, meget godt placeret, så vi kan køre over dem. Fantastisk. Hold nu op, det er flot det her. Det, altså, de burde lave et eller andet Jurassic Park-spil. Overvej lige det i det her. Det havde været det vildeste. Der er så mange skatte, jeg ikke har fundet her. Det er jeg helt sikker på. Det er også lige meget. Det er ikke sådan en gennemspilning, hvor vi leder efter skatte, tror jeg. Actually, no, they're not. Why do we fall, yeah, they Mr. Bruce? They're closer to primates and lemurs. In order okay, to well, I'll look it up. Learn to pick ourselves up. Okay. Jeg ved ikke, om jeg har set there Batman. Jeg go. Fik lige total Batman, hvad hedder flashback lige der. Mega nice. Åh, nej, Chloe. Nej. Vi skal køre på stenene, Jørgen. Vi skal bare lige køre på dem her. Det er ligesom i Uncharted 4. Vi styrer på det. Vi skal bare køre på stenene. Made it. Boom. Okay. Jeg tror, vi er ved at finde et tempel nu. Asaf. Well spotted. Shit. He's brought a whole battalion with him. Might even be more inside already. Hey, I'm flattered that he's taking us so seriously. We need to get through that gate. All right, we'll slow down. Gotta take care of these jokers first. You have a plan? Yeah. Sure. Okay. Nu ser vi, kan vi kan snige os ind på dem her. Jeg tror, vi hopper ud af bilen her. Here goes nothing. Ah ja, man kan markere fjender, det havde jeg glemt. Den forkerte knap, jeg trykkede på. Fantastisk. Jeg kunne ikke helt finde ud af, hvad der foregik der. Kan vi hoppe op her? Ja, det kan vi godt. Se om vi kan ninja snige os ind på dem. Hvis man spiller der på hard eller crushing, så skal man snige sig rundt hele tiden. Så det er næsten som at spille Splinter Cell eller sådan noget. Kan vi bare løbe op til dem? Er der ikke, der er ikke nogen andre? Jeg kan ikke se nogen andre, faktisk. Okay, der er en deroppe. Ikke så godt. Okay, det er godt, Jørgen. Det er godt, jeg har styr på det. Der var en anden dude deroppe, jeg kan se. Okay, vi har det. Ingen problem. Han er lidt et problem. Og lidt et stort problem, ham der. Kan vi så få lov til ikke at få slag? Har det. Okay. Der er også en sniper. Nej. Dumt er den, man kom tæt på. Jeg har styr på den tæt på. Hvordan er nu, man skifter? Okay. Okay, vi har den. Wow, granat. Jeg kunne godt bruge den. Okay, what? Okay, det er slet ikke ligesom i... What? Okay, what? Okay, fedt, at jeg dør på den måde.
Okay, jeg var lige ved at lave sådan en hop, og så slå ham i hovedet. Det virkede slet ikke. Vi har dem nu. Stille og roligt. Ej, hvor var det dumt, Jørgen. Nå, det er lige meget. Så er jeg død en gang. Okay. Er der nogen herinde? Er der nogen, der hygger sig? Ikke umiddelbart. Vi vil gerne have ham der sniper ned i hvert fald. Han er godt nok en douche. Han er totalt sniper. Han er totalt gearet op til det. Skal vi have en sniper? Ah, det tror jeg ikke. Kan vi det? Den er vild nok. Skal vi lige prøve at skyde med den lidt? Er der flere her? Kan I se nogen? Jeg kan ingen se. Ingen se. Okay, der er en dernede. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af det der igen. Skal man ikke bare hoppe og trykke firkant? Jo, sådan er. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virkede før. Det var det, der kostede mig livet, at jeg ikke kunne finde ud af det der. Okay. Der er en dude der. Jørgen. Jeg kan ikke lige fløjte til ham. Okay, Nadine har ham. Fint nok. Jeg vil egentlig hellere have den her, ikke? Jeg har ikke den store sniper bruger i det her spil. Er der en, der fandt os der? Okay, der er en, der opdagede ham herovre. Okay. Okay, har vi guns heroppe? Hvad er der i den her? Hvad har vi her i? Ej, hvor grineren. Tror du, vi har en eller anden helt vild våben i den her? Hvorfor er det egentlig, man aldrig har kunnet det her med Nathan Drake? En lyddæmpet pistol? Ej, hvor fedt. Den vil vi gerne have. Ej, hvor nice. Det er noget nyt. Det har jeg ikke været med før. Vi får alle mulige trophies også. Hvor løb de der dudes hen? Okay, der er en af mine dudes derovre, der jeg synes, jeg kunne se en til. Okay, det er vist ikke lige nu, jeg skal skyde ham med min lyddæmpede pistoler. Whoops, det havde ikke gjort så godt. Men jeg tager ham ud stille og roligt sådan her. Har der nu mister hapsen snapsen. Okay. Hvor er den næste? Hvor er der flere tilbage snart? Okay, der er granater her. Har vi? Jeg tror, vi er fuldt med granater. Har vi ikke det? Eller hvad? Overhovedet ikke umiddelbart. Der er en til dude der. Skal vi have taget alle sammen ned? Det skal vi sikkert. Jeg har slet ikke lyst til snigeren der overhovedet. Grineren. Er det det? Er der flere? Jeg tror, vi har dem alle sammen. Ja, Chloe siger også det. Det var det. Fint nok. Okay, hvor skal vi så hen? Ej, det er flot det her. Vi skal nok bare klatre op her, måske. Kan det passe? Det er i hvert fald meget mærkeligt, at der ellers er sådan en dør med sådan nogle ting. Jeg skulle lige sige det. Bring the car around. Sure. Thank you. Okay. This looks to be it. Er det her et puzzle allerede? Okay, hun åbner den bare. Vi skal ikke tage smadret døren igen. Jeg troede lige, vi skulle tage smadret den igen. Okay, bring her up. Aha, vi kan løbe igennem der. Hvad er det? Ja, det er patroner. Dem kan vi altid bruge. Hvad har vi her? Er det ved at være et puzzle, vi er ved at finde her? Kan jeg overhovedet det her? Right. Back to shotgun. I'm perfectly capable of driving, you know. I'm sure you are, honey. I just prefer to. Det er vildt godt, hvor timet det er sådan noget der. Vi har lige lavet en ting lige foran, så det bliver man lige med. Venter lige med at snakke om det. The three symbols. Let's have a look at the map. Okay, let's see. We are right about here. I can mark it up as we go.
Kan tre symboler. Check out that. Okay, vi skal vel op til det første tårn. Maybe. Nå, lad os køre derned og se, hvad det er for noget. Det jeg skulle til at sige før, det er godt timet. De er ret gode til i Uncharted-spillene og sådan at få det hele til at se sådan sejt og action-agtigt ud. Så der hun lige det var sådan perfekt, der hvor man lige lavede noget platforming, og så hoppede man bare ned i bilen. I stedet for at man skal ned på jorden og finde bilen. Der var et andet tårn her. Skal vi ikke først tage hen til det tårn? Was that a compliment? That sounded like a compliment. Okay, det ligner et sted, hvor man skal hoppe ud af bilen og så hoppe op her. Det prøver vi lige. Eller hvad? Det kan være, det er vejen tilbage, det her. Ja, det kunne godt være. Jeg mener, man kunne komme op ad de sten deroppe til venstre. Det tror jeg dog ikke. You were saying something about Asav. Oh, right. These guys may be idiots, but Asav is... Sindssygt flot, det her. Det er jo, det er jo fuldstændig bananas. Okay, det ligner unægteligt et vandfald, det der i hjørnet. Jeg tror ikke, vi skal ud over det. Okay, kan vi komme op her? Hvor kommer vi op her? Skal vi rundt om det og så op? Det kunne godt se sådan ud. Don't remind me. De har en eller anden fortid, Nadine og ham skurken, helt klart. Do tell. Rather not. Maybe. Wait, look there. One of Asav's trucks. Looks clear out here. Interesting circular motif. Like the disc. We're definitely in the right place. Okay, er der bare en masse af dem her, hvor man kan få ting og sager? Nice. Okay, det er meget cool, men det er også lidt stenet, egentlig. Det er fedest, når man sådan skal gøre det under en kamp, eller et eller andet, når man bliver tvunget til det, så der er noget spænding. Sådan, hvad har du i? Hvad har vi? Er det bare våben, eller... hvad i alverden er det for en gun? Vi gider ikke have en ny pistol, i hvert fald. Men det her, den er nice. Okay, blæret våben alligevel. Fedt. Var det en Paras, eller hvad? Jeg tror, det er det den for Counter-Strike? Look up there. Parashurama's bow. So Det er en af de her skatte, som han havde, eller en af de våben, som avatar of the god Vishnu. Ham der gutten havde. Hvad er det? Hvad var det for en gut overhovedet? Det var en eller anden gud, var det ikke det, eller var det en gammel konge eller sådan noget? Jeg kan ikke huske det. Men han havde tre ting, tror jeg. Tre våben. Skal vi have fat i. Så det her, det er en af dem. Så jeg gætter på, at vi skal rundt i det her område og samle dem alle sammen. Jeg tror, det er det, der er planen. Så, det er ikke det, jeg skal, Jørgen. Jeg skal lige have fat i den her. Hapsen, snapsen. Så smadrer vi bare nogle flere old gamle ting her. Ingen problem. Ingen problem. Stille og roligt. Smadrer det hele. Whoops. Hey. Whoops. Sådan. Ind i bilen. Hvorfor kan Nadine ikke lige hjælpe os med det her? Du skal bare bakke. Okay. Hun har ikke lyst til at bakke, eller hvad? Så er vi igennem der. Det er meget fedt, det er sådan en semi-open world. Altså det er ikke open world, men der er de her områder, hvor man lige åbner op for det hele. Og så kan man lige gå lidt på opdagelse. Man kan sikkert tage det i en helt anden rækkefølge, hvis man vil det. Og nu tager vi det i den her rækkefølge. Okay. Det ser ud som om, vi skal hoppe derover. De der hvide sten giver den lidt væk. Nej, jeg skal putte faktisk. Døde han af det der? Det kan han ikke gøre det. Okay. Okay, slap af, mester. Jeg troede, han døde af det der første gang. Det gjorde han så ikke. That's it. We're clear. Probably alerted the others. Can't be helped. Come on. Ej, jeg troede, det var sådan noget, at vi skulle gemme os, i stedet for, at vi skulle skyde dem. Men fair nok. Vi skal lige lære os alle tingene, man kan.
Jeg har slet ikke sikkert trophies. Der er sikkert også trophies der for at dræbe folk med, med hvad hedder det, med granater, mens man hænger og alt sådan noget. Der er sådan nogle mærkelige ting i de andre spil. Hvor i alverden? Åh, derovre. Oh, snap. Her kommer de andre. Au, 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 au. Okay, chill, dude. Okay, jeg har nærmest ikke nogen skud med den her, jo. Det er en silencer. Irriterende. Okay, jeg tror, han døde der. Det er lidt pres, at jeg ikke har flere skud. Jeg har sådan 7 skud tilbage. Ja, nu er der en, nu er der en, til, en til. Hvorfor skyder du ikke? Damn. Hvorfor skyder du ikke? Okay, det er fordi han sikkert var i sådan en dum vinkel, så jeg ikke kunne ramme eller skyde. Men alligevel. Nu vil jeg bare gerne op, så jeg kan slå dem i stedet. Sådan. Get down, boy. We're all clear. Gider jeg slet ikke det der. We won't be the last of them. There was a big truck parked out front. We'll keep our eyes open. Okay, der skal vi gå over. Vi skal over her. Okay. Har det. Oh! Okay, det gik. Would have preferred a head start over a sov. Not much we can do. Besides, doesn't matter who starts, only who finishes. Fair point. Ej, hvor er det her smukt, det her spil. Det er sindssygt, jo. Jeg tror, vi stopper afsnittet lige her, så vi er stadig på jagt. Ja, kan vi klatre op der til et eller andet? Grineren. Det er nok der, vi skal hen, egentlig. Det finder jeg lige ud af bagefter. Tusind tak, fordi jeg har set med efter et like. Husk at svare mig på, om du helst vil miste et tilfældigt ord i dit ordforråd hver dag, eller ikke kunne tale mellem 16 og 17. Hver dag. Stenet nok. Jeg håber, I vil gætte med på det, og husk at efterlade et like og en kommentar, og del den her serie med jeres venner, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet, eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.